Nu vi kommer over til skovlågen, ikke? Og vi står sådan her. Så vi skal over til den store sten. Kan I se, hvor det er? Ja. Mm. Jeg kan godt finde den. Okay. Jeg tror altså ikke, den er stor nok. Jeg tror, I skal lede efter en sten, der er meget, meget større end den der. Okay, så har jeg fundet en stor sten. Ja. Men var det der skatten var? Ja. Ej, var det det? Ja. Prøv lige at kigge på kortet igen. Prøv, jeg tror, I skal have hjælp. Okay. Ja, kom. Vi skal over til det væltede træ, som er lige ude. Ej, hvad er det, du har fundet? Det er knogle. En kranie fra et rådyr. Ekstra skat. En lille ekstra skat. Det er flot. Det er til dig. Skal jeg holde den? Det er fint. Jeg lægger det lige her. Jeg hænger det lige der i træet. Det er nok, fordi det er et sted, hvor man kan komme videre til det næste punkt. Ej, Ketil, han er faldet i smathul. Ej, prøv at se her. Nu kommer over til et væltet træ, og så stiger over sine åting over til en jordtun. Hvad har du fundet? En flaske. En flaske? En telefonfyr. Et skattekort til? Her. Et skattekort til. Nu ligger vi flasken. Oh, vi tager den med hjem. Hold den. Ja, så tager jeg den. Skal jeg holde den? Det har jeg lagt derovre. Vi skal bare huske at have den med hjem. Så læg det her ned, så kan vi se. Så tror jeg, man skal stå oven på tuen. Og så skal man tage 100 skridt. Se, sådan en der, det betyder et skridt. Så skal man tage 100 skridt den der vej. Ja! Hov, I skal nok huske kortet. Thank you.
Vi skal tælle. Vi skal tælle til 100. Far, du skal løbe det vand, hvis du tæt på. Du er tæt på, far, for det der vand. Hvad tror I, der er inde i? Guld! Guld? Ja! Og smykker. Ja. Må vi se? Ja. Det bliver spændende. Ja! Tutu! Smykker! Må jeg se? Hold da op. Hvad er det dog? Alt det fine ting, I har fundet. Ringe. Guld og diamanter. Så tror jeg, at vi skal tage skatten hjem i varmen og undersøge den. Skal vi tage den over i stuen og få noget saftevand, så vi kan undersøge skatten? Hva? Den er, han er død for længe siden. Det var en gammel skat, jo. Jeg tror ikke, jeg er død.